Jeg hedder Line Bøgh, og det er Christian Gundtoft, og vi er simpelthen gået sammen om at lave det her audiovisuelle projekt. Som jeg har hooket op til en projektor, og alt det, jeg så laver på iPad'en, det bliver projiceret op på scenen, hvor Line hun står og fremfører sin dejlige sange. Ja, det er en måde vel at få en visuel side til min sang på, og lukke dem mere op, og give publikum en mere sådan total oplevelse af universet. Det er sådan en lidt biografagtig følelse, man får. Sangene har jo nogle forskellige sådan, koncepter, de arbejder med, nogle forskellige emner, og alt efter hvad sangene indeholder, så forsøger jeg at finde et eller andet, der ligesom passer til sangene, både sådan, indholdsmæssigt og stilmæssigt, og jeg prøver sådan at lave noget, der er lidt afvekslende, fordi sangene er jo også ret forskellige. Fedt. Ja. I skal komme ud og høre. Isn't it love?